så vil jeg lige sige stort tillykke til alle konfirmander. Jeg håber, I har haft og får en fantastisk dag. Det her bliver en lidt anderledes video, fordi jeg tænkte, det kunne være meget hyggeligt for jer måske at vide, hvordan min konfirmation har været. Og jeg regner med, hvis jeg kan finde ud af det, at få lagt nogle billeder ind på min konfirmation. Videoer ved jeg ikke helt, fordi at, jeg tror, det er lidt sværere med videoer. Min mors fætter har nemlig fået filmet en del fra min konfirmation og taget en masse billeder, som jeg har på CD'er, som jeg så vil prøve at lægge over. Men nu må vi se, hvordan det fungerer. Men jeg blev konfirmeret store bededag og 2008, så det er et stykke tid siden. Og jeg kan huske, at jeg var så nervøs for den dag. Jeg ved ikke helt hvorfor, men jeg tror bare, det med, at alle fokusen var på mig, det var jeg ikke vild med. Og jeg kan huske, at min søster, hun lagde min makeup, så det var dejligt, at jeg skulle tænke på det. Og mit tøj. Der er rigtig mange, som har kjoler. Jeg valgte at købe en hvid top og så en hvid neddel. Jeg har dog desværre ikke tøjet længere, så jeg håber lidt, at jeg kan finde et godt billede til jer, så I kan se, hvordan det ser ud. Ikke er så fint længere, men det er min konfirmationssko. Lidt høje på. De der er meget fine. Men jeg kan da godt se, at jeg har brugt dem nogle gange i hvert fald. Og så havde jeg et pandebånd med sådan en stjerne på, tror jeg det var. Som min søster hun gav mig, da jeg skulle konfirmeres. Og så havde jeg nogle smykker på. Og jeg blev konfirmeret i Nivå Kirke. Og det var faktisk min mor, der har arrangeret hele dagen. Så jeg vidste ikke helt, hvorfor noget mad vi skulle have, og hvad der var planlagt. Så det var meget dejligt, at jeg bare skulle slappe af. Kan jeg huske, at jeg var mega nervøs. Jeg sad og legede med mine perler. Jeg havde sådan en perlearmbånd, kan jeg huske, jeg sad og legede lidt med. Og så sad jeg sådan og trippede lidt med mit ben. Jeg ved ikke, om nogen af jer kender det selv, når I sidder ned, at I så får det ene ben til at ryste. Det gjorde jeg. Hvorfor? Det aner jeg ikke. Og vi var omkring 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 eller 7, der skulle konfirmeres den dag. Så det var meget rart, at vi ikke var så mange. Og jeg ved ikke, om den gang var moderne. Det ved jeg i hvert fald, det er moderne nu, at man bliver hentet i sådan en lækker, lækker bil. Men det gør jeg ikke. Jeg ved ikke, om vi ikke havde råd, eller hvad der var. Men jeg blev ikke hentet i sådan en, og det er også fint med mig. Jeg kan i hvert fald huske, at vi skulle tage billeder, og jeg kan huske, det blæste. Så jeg måtte låne min søsters jakke, tror jeg det var. Nej, jeg kan ikke huske nogen om det. Det var et stykke tid siden, og jeg vil vise jer nogle billeder af det, så I kan se, hvordan det lødes. Men det blæste lidt, så hurtigt ind i bilen, og så hjem til min mor. Hvor hun blev kørt hjem til hende noget før, fordi hun skulle tage imod maden, som hun har bestilt. Vi er Jomfruen, tror jeg den hedder. En eller anden hjemmeside, hvor man kunne få noget rabat måske, tror jeg det var. Og vi fik 3-retters menu, så vidt jeg husker. Det der med at huske lige for tiden, det er lidt svært, synes jeg. Men vi har hygget os den dag. God mad, så vidt jeg husker. Og så har jeg fået mega mange gaver. Jeg har fået penge, Dolce & Gabbana, bluser, så har jeg også fået smykker,
og nogle små tasker rundt om her. Og så fik jeg ting, som jeg var vildt op at køre over. Jeg fik en lille Dolce & Gabbana taske, og det fik jeg af min tidligere plejefamilie. Og jeg kan huske, da jeg åbnede gave, der var helt, nej, det kan ikke mene det her, var helt op at køre og råbte og skreg. På det tidspunkt, der havde vi ikke så mange penge, og der havde jeg ikke mulighed for selv at kunne købe sådan en taske. Det var meget overvældende for mig at modtage sådan nogle gaver, så det var rigtig fedt at få de gaver. Så kan jeg også huske, at jeg på et tidspunkt åbner en halskæde, hvor at der bliver lidt irriteret over min mor, fordi at hun ikke lægger mærke til, at jeg åbner mine gaver, og så bliver jeg så lidt, mor, kig nu lige. Ja, mor, kig lige. Og jeg kan huske, at jeg bliver rigtig ked af det, fordi hun ikke så mig pakke gaven op. Men det endte så med, at det blev en god dag, og vi hyggede os, og hvor mange vi var. Det kan jeg ikke huske. 15 tror jeg, vi var til selve dagen. Det kan godt passe, ja. Var vi så mange? Ja, deromkring. Og nogle af dem, det var Henriks venner, som mere eller mindre også har været i mit liv. Så derfor synes jeg også, de skulle komme til min konfirmation, og min mor og moster, og min bror og søster, og min veninde, og Lone, min mors fætter og kone. Og min tidligere plejefamilie. Så det var da meget hyggeligt med en lille kom sammen der. Og senere hen, så kom der en ven forbi og lige sad og snakkede, og det var rigtig hyggeligt. Ja, der er ikke så meget at sige, end at jeg havde en fantastisk dag. Undtagen lige det med min mor, men sådan er det en gang imellem. Og fik nogle fantastiske gaver. Og så kan jeg huske, at vi blå mandag, der var mig og min veninde på bakken. Og jeg kan ikke huske, hvad vi lavede. Jeg kan bare huske, vi tog på bakken. Men ja, jeg håber i hvert fald, I kunne lide den her måde, jeg har filmet den her video på. Og I må gerne skrive ned i kommentaren, hvis I godt kunne tænke jer, at jeg sad og snakkede sådan her omkring nogle andre episoder. Oplevelser, jeg har oplevet, eventuelt med Oliver eller et eller andet. Snart der laver jeg en video, hvor jeg også sidder og snakker her, og en video omkring min mors død. For det tror jeg, at nogle af jer godt kunne tænke jer at høre om. Men jeg håber i hvert fald, I har det godt, og så ses vi forhåbentlig meget, meget snart igen. Hej hej!